Hej Camilla Jonassen, velkommen til OB og rigtig godt nytår. Du har først træningsdag her i Jordan i dag. Hvordan føles det at være på plads hernede? Ja, tak skal du have. Det føles godt. Jeg glæder mig virkelig til at starte op med OB. Så ja, det føles rigtig godt. Hvad er det for nogle ting, du forventer dig af dit ophold her i OB? Ja, jeg vil jo spille fodbold, så jeg håber på, at jeg kan komme på holdet og hjælpe holdet til at opnå de mål, som de har sat. Vi snakker om både med point og med 7. plads det her sæson. Så det er noget, jeg håber på, at jeg kan bidrage med. Hvad er det for en fodboldspiller, OB får tilført truppen her med dig? Ja, du får en spiller, som giver alt til kampen og til træning. En ærlig spiller, en spiller, som fighter godt. Jeg er ikke en spiller, som kommer at drible 3-4 og lave sin så mange kasser. Jeg er ikke en Emil Larsen eller nogen af den stil. Der er også mange, der har fremhævet dine evner som leder på et fodboldhold. Er det noget, man også kan glæde sig til? Ja, det tror jeg. På hvilken måde? Ja, altså jeg føler, jeg er en leder inde på banen og uden for banen. Og jeg tager fat i ting, som skal tage fat i. Og synes, jeg er god til at hjælpe holdet til at arbejde godt sammen. Både med min snak og min positionsspil uden på banen. Du kommer fra Sønderjyske og har selvfølgelig kigget på OB på en bestemt måde. Hvad er det for et indtryk, du har af OB som klub, nu når du starter op her? Jo, det er jo en større klub end Sønderjyske, og en klub, som har en anden målsætning end bare overleve hver eneste år. En klub, som vil spille god fodbold, og som sagt, jeg spiller mange kampe med OB, og det har altid været svære kampe. Så det er et hold, som jeg har haft positivt indtryk med hele tiden, siden jeg kom til Danmark. Og lige om lidt, så står den på fysisk træning og BIP-test. Hvordan har du med det? Ja. Det skal man bare igen, og så må se, hvis man er i god form eller ikke. Hvor mange af holdkammeraterne kender du på forhånd? Har du ligesom, har du snakket med i forvejen? Nej, jeg spiller jo mod din plads mange gange. Men selvfølgelig er det, når han kommer. Jeg kender ham godt. Vi er værelse kammerater på landsholdet og spiller sammen i det enkelte landshold og også på Island. Så ham kender jeg godt, men ingen anden. Okay. Så skal I lige høre det sidste. Du bliver jo ikke kaldt halvdemoer ude på banen, når I spiller fodbold. Hvad er det, at medspillerne og tilskuerne skal vente sig til at høre for et navn på stadion? Ja, det har det. Og hvorfor bliver det lige Hardy? Ja, fordi halvdemoer er lidt for langt. Man siger jo, at det er